Hallo, Pinkie Pie! Hallo, hallo! Altså, den der, synes jeg jo er lidt fabelagtig. Altså, stoffet er bare vidunderligt. Jeg er vild med den der farve. Ja. Det er sådan en lidt sådan en douche-orange. Ja, altså, vi bare vil kalde den lyse-orange. Lyse-orange, ja. Den kører vi med. Ja. Den har sådan et par små søde lommer. Ja, og så er den vinerlæg. Så har den simpelthen vinerlæg her i midten, og så har den et almindeligt læg herude under lommen. Ja. Du er lidt krøllet, det er derfor, den er sådan. Ja, men jeg har lige pakket den ud, den Den knappes bagpå med, og så lynlås. Yes. Der er ikke noget stræk i den. Nej. Og jeg vil sige, at den sidder jo sådan forholdsvis tæt her, sådan om bagdelen. Om bagdelen. Man kan sige, at alt fylden, det kommer hernede ved læggene, så egentlig ned til læggene. Der er den rimelig tæt. Mm. Så ingen skørt her. Nej. Det er en blanding mellem en virkelig nederdel og en sving. Den er altså lidt skørt. Den er lidt fin. Ja. Vi snakkede om, den havde sådan lidt spider vibes. Ja, den har nogle skønne sådan spider vibes. Det synes jeg i hvert fald. Hvor vil man købe den? Jamen, du kan købe den lige her i Roskilde. Selvfølgelig også over i butikken i Vejle og på det store internet, lillemalene.dk. Tak skal du have. Selv tak.